Yes, god aften. Den er ved at være 7. Det er så åbenbart sidste sommerdag i år. Så det vil jeg lave en video om næste video. Men jeg fik jo spist et halvt kilo slik her på dagen siden, og jeg har været lige i dag og handle. Og jeg faktisk lykkedes at få købt en halv kilo mere igen. Det duer altså ikke. Altså, jeg vil gerne tabe mig rigtig meget. Altså, jeg over 98 kilo. Jeg skal ikke tage på i vægt. Men der er lang tid til, jeg skal veje mig på. På fredag er der altså, ja, i morgen så. Er der altså stadig 4 uger der. 1, 2, 3, 4. Så ved du, jeg tror simpelthen, vi må gemme den der halve kilo slik. Nu må simpelthen gemme til, jeg har vejet mig. Selvom jeg, fordi jeg kunne selvfølgelig sagtens lave en skål slik og sådan noget i aften, men så tager jeg en skål mere, sådan altså, og resten i morgen, så jeg så spiste et halvt kilo mere. Nej, det kan være, det er det halve kilo, jeg kommer til at tabe mig. Men jeg vil begynde at købe det der tomat og gurk igen, og prøve at holde igen med mad og sådan noget. Men den der diæt, jeg har haft i foråret, der hvor jeg næsten ikke spiste noget, og på sådan småsvimmel og agurk og tomater og sådan noget. Det har jeg gjort, jeg har spist sådan mere. Man kan også se, jeg også kun tabte mig 1,5 kilo sidst jo. Nej, det kan jo være, at det eneste, jeg kommer til at tabe mig, det er måske 1,5 kilo næste gang. Så, men når jeg er nede under 98, så har jeg tabt mig 35 kilo, så. Og jeg skal altså ikke gå og veje 98 kilo, synes jeg. Det er jo ikke normalt vægt, så bliver simpelthen nødt til, der er simpelthen 1,5 kilo slik her. Den ligger i en plastikpose, men det er sådan en, der er lidt løs. Lad os lægge den i en ekstra plastikpose, binde en ordentlig hård knude på. Og så ind i køleskabet med den. Så kan vi kigge på det, når jeg har vejet mig om 4 uger. Så ved jeg, det duer altså ikke. Men så har jeg købt 3 kilo friske kartofler. Nej, 3 kilo pomfritter har jeg købt. Jeg må så hellere spise en gang pomfritter en gang om ugen eller to. Det gør det en gang om ugen eller to, men selvfølgelig ikke hver anden dag. Jeg har spist en masse brød og sådan noget i dag. Jeg har spist en fransk hotdog og et fladbrød og to osteboller og sådan noget. Lad os gemme dem simpelthen posen væk. Skal vi lægge ned i løgrummet her? Lad os lægge ned i løgrummet. Det kan være, at jeg glemmer lidt så. Nu lægger den hernede i løgene her. Så kan det jo godt holde. Jeg har købt nogle gulerød. Jeg skal også bare bruge de der løg der. Jeg fik købt en tamari. Nej, gå tilbage til det der ris, tamari, grøntsager og... altså, jeg skal ikke have mere end 2 stykker brød om dagen og en bolle. Og så lidt tomat, snacktomat og sådan noget. Så, jeg kan bare lige pille plant. Jeg har fået masser at spise i dag. Så jeg kan bare lige få pille løbet af her. De koster så 25 kroner sådan en her. Så det er jeg vender mig til at spise det. Min gamle mor har begyndt at købe den her for over et år siden. Jeg synes altså, de var alt for små. Men jeg kan godt forstå, hvad det er nu. Det er sådan nogle små, det er snacktomater. Men nu er de her, de er sådan lidt større faktisk. Jeg lige skærer dem over. Det er fordi mine tænder er knækket og sådan noget, jeg svært ved. Altså de er for store, og de er nærmest sidder fast i halsen her. Så vi skal tilbage til, det er ikke noget med halve kilo slik. Altså bedre at spise end en halv skål tomater. Men jeg har spist nok for i dag. Nej, fordi skal blive ved med at tabe mig til at komme under 95 også. Det bliver, så tror jeg ikke, det bliver. Jeg tror ikke, jeg kommer ned på 90 kilo til jul. Så skal vi nok først næste. Men min vægt skal i hvert fald meget, det skal falde hele tiden, jo.
Det er jo hver måned, jeg skal tabe mig. Indtil under 90 kilo. Nej, det jeg er bange for, det er, at lige pludselig bare begynder at tage på vægt. Det skal ikke ske nu her til efteråret og vinter. Jeg har ikke været nogen steder. Den her, jeg kun var nede og handle i Lidl og køb sodavand og mad og sådan noget. Jeg har ikke været ude nogen som helst steder hele den sommer her. Den her super flotte sommer, har ikke været nogen som helst sted hen. Så jeg skal ikke have, jeg får en meget, meget lang efterår, fordi jeg har ikke en kæmpe masse oplevelser på bagagen for den her sommer at ude at rejse og kan kigge tilbage. Jeg har haft en fantastisk sommer at være ude med steder. Og så skal vi gennem et efterår, for jeg skal bare sidde hele efteråret og vinteren igen og kukkelure her. Og så skal det altså ikke være sådan, at jeg begynder at overspise og blive smådeprimeret og tage en masse på vægt.